Velkommen til Gaia TV. Tak skal du have. Det er dejligt at se dig, Louise. Jeg sidder med nogle spørgsmål til dig og er rigtig nysgerrig på, hvad er Munonne? Munonne er en rejseportal med alternative og spirituelle rejser og weekendophold. Vi er faktisk Danmarks største udvalg af den slags rejser. Og vi har lige i øjeblikket rejser til mere end 30 forskellige destinationer og har også masser af ture herhjemme i Danmark. Og vi har altså yogarejser, og vi har, hvor man kan komme ud og dyrke qigong, man kan komme på mindfulnessferie på Lesbos, eller man kan tage på Ayurveda retreat i Indien, eller altså vi har virkelig, virkelig bred vifte, fordi vi samarbejder med 100 forskellige små arrangører, som har specialiseret sig i det, som de finder interessant. Altså det kunne være en yogainstruktør, eller en mindfulnessinstruktør, eller en, der kan kanalisere, eller hvad de nu har af at det de brænder for at arbejde med. Og så sammensætter jo så en tur, og der hjælper Munonne sig med at være sådan en fælles platform for alle de her små arrangører, fordi det er jo, når man som lille yogalærer lokalt i Hillerød for eksempel, jamen så har man jo ikke hele Danmark som sit marked, og så kan man så bruge vores portal til ligesom at komme ud til hele Danmark og så få kursister med på sine ture. Så man kan simpelthen bare gå ind her, og vi får hele tiden nye arrangører med nye spændende rejser og nye destinationer. Så har jeg lige fået også noget med tango og meditation i Argentina. Og, ja, så der er virkelig noget for en hver smag. Spændende. Ja. Hvorfor skal man vælge at rejse med Munonne? Jamen, man skal rejse med Munonne, eller jeg siger ikke, man skal, men det kan være en god idé at vælge blandt vores rejser, hvis man gerne vil noget andet. Altså, og det er også ligesom, der er en tendens i markedet til, at man gerne vil noget andet end bare charterrejse. Og man kan sige, at i og med, at vi har det største udbud af den slags rejser, så vil det være en rigtig god idé altid i hvert fald at tjekke Munonne ud, for om der skulle være lige det, man godt kunne tænke sig. Og vi samarbejder virkelig med nogle seriøse partnere, som brænder for det, de laver. Hvorfor tror du, der er en større efterspørgsel? Altså udviklingen på området er stor. Hvad skyldes det? Jamen, jeg tror, at vi lever eller mange af os lever i en hverdag, hvor vi bliver, altså, hvor flere og flere får stress, går ned med stress, og vi vil alle sammen gerne være, nu er jeg så ikke selv mor, men altså, der er mange, som gerne vil være den perfekte far eller mor, man vil også gerne være perfekt på sit arbejde, gøre et godt job, og ud af til familie og til venner, og man skal også på café med venner, og med vores teknologi i dag, der har vi, altså vi er jo mange af os er tilgængelige 24-7, og jeg har selv valgt ligesom at sige, jamen jeg er ikke tilgængelig 24-7, altså jeg svarer, når jeg svarer, jeg tager ikke altid telefonen, altså hvis jeg lige er i gang med noget andet, altså så er jeg sådan mere nærværende, og så tænker jeg, nu skal jeg ikke tage telefonen, bare fordi den ringer. Men der er mange, der føler en forpligtelse over at være hele tiden, når man skal også lige svare på mails og på vores arbejdsplads, jamen der bliver vi også presset mere og mere, at vi skulle kunne mere og præstere mere, og ja, så det, jeg tror bare, at med alle de inputs, vi får i vores omgivelser, så kan det være rigtig svært at trække stikket ud, for jeg tror, at der er rigtig mange, der rigtig gerne vil trække stikket ud og sige, puh, jeg har bare brug for lige at sidde, ikke? Og så kommer der måske små børn, og altså man når bare ikke at fordybe sig, selvom man har et ønske om at fordybe sig. Jeg har selv også for eksempel rigtig gerne vil tage sådan en gang detox, men altså fordi at jeg så er derhjemme og i mine vante omgivelser, jamen så
på anden dagen, ikke? Så bare, jeg gør det en anden gang, ikke? Fordi så er der bare så meget, der bliver, du bliver hele tiden påvirket, ikke? Så i april, der var jeg i Malaga på sådan et detox-ophold. Altså, selvom det måske var sådan lidt mærkeligt at tage på ferie, fordi man forbinder ferie med at drikke rødvin og spise god mad og sådan noget, men det var bare så fedt at bare, altså virkelig bare komme væk, og du blev ikke påduttet af alle de der ting udefra, som jo forstyrrer dig, når du gerne vil fordybe dig. Og der tror jeg simpelthen bare, at det er derfor, at flere og flere vælger sådan nogle rejser, som jeg tilbyder på min portal, fordi det, at der har du virkelig bare muligheden for virkelig at trække stikket. Og mange, som, altså hvis man gerne vil tage en større ændring i sit liv, jamen så er det en god mulighed for at, altså ikke at falde tilbage i de faste rammer, fordi du kan virkelig komme ud, og så for eksempel hvis man er interesseret i yoga, så dyrk yoga i 7 dage, og virkelig bare komme ned i sin krop og få finde roen, altså har man nemmere ved at holde den, når du kommer hjem, end hvis du bare går til yoga hver onsdag. Altså, så der er noget balance i at tage på ferie med munderne? Ja, yeah. Det er helt klart. Altså, det er, som vores slogan også er, altså, det er jo en rejse ud i verden, men det er jo en rejse ind i sig selv. Altså, det er ind at finde ind til kernen og essensen af sig selv på vores rejser. Det lyder dejligt. Ja. Hvordan fik du ideen til Munonne? Jamen, ideen til Munonne fik jeg egentlig ved, at jeg havde en far, der var meget spirituel, og har faktisk vokset lidt op med, at han var lidt anderledes. Han var jo nærmest, han blev uddannet zoneterapeut for 45 år siden, hvis ikke mere. Og dengang var det en zoneterapeut jo noget meget, meget, meget mærkeligt noget. Ja. Altså, han var jo nærmest troldmand, ikke? Og det er jo altså anerkendt i dag. Han døde for godt 10 år siden, men nogle få måneder før han døde, der var han i Assisi. Og gå sådan lidt i Frans Assisis fodspor. Og han var bare så begejstret for det sted, og så tænkte jeg, det vil jeg også besøge. Og jeg havde aldrig selv sådan været på sådan en rejse før. Så jeg rejste, både min fars og så Assisis fodspor og tog til Assisi. Og det var simpelthen skelsættende for mit liv at komme derned. Da jeg gik der på vejene, vi vandrede jo næsten 120 kilometer, at der kunne jeg bare, da jeg gik der i min egen stillhed, kunne jeg bare, så vidste jeg bare, at den vej, jeg gik, det var ikke den vej, jeg skulle gå. Der skulle ske noget andet. Og da jeg så kommer hjem, så går klappen faktisk fuldstændig ned for mig. Jeg plejer ellers at have masser af idéer. Jeg havde sådan en plan om, at når jeg kommer hjem, så skal jeg lige, og så gør jeg det og det og det. Men hver gang jeg satte mig ned og ville ligesom finde ud af, hvad skal jeg, så gik klappen bare ned. Og så blev jeg simpelthen sygemeldt med depression, og det var simpelthen bare, altså, det var selvfølgelig ikke det, man har lyst til at få ud af at tage på en spirituel rejse, men det var simpelthen nødvendigt for, at jeg ligesom kunne, altså nogle gange, hvis vi ikke lærer at lytte til os selv, at så bliver vi bare væltet. Og jeg havde ikke lyttet til mig selv i lang tid. Men den rejse, den inspirerede mig egentlig bare til, at jamen, jeg vil bare have flere af sådan nogle rejser. Jeg vil have mere af sådan noget, hvor jeg virkelig, altså fordi jeg rykkede mig virkelig, altså efter den tur. Og så når jeg sådan prøvede at søge på, jamen, hvad er der af sådan nogle rejser, og sådan, altså, så synes jeg, det var svært at finde ud af, hvad der fandtes. Og når jeg sådan, så fandt noget på Google, jamen, så kom jeg ind på noget, og så var det afholdt. Og, altså, så der, det var ikke sådan opdateret det, jeg sådan kunne finde, og så opstod ideen bare til ligesom at lave et sted, hvor man ligesom sådan satte tingene ind, der var, altså, fordi jeg selv synes, det var et problem at finde noget, så tænkte jeg, det må der også være andre, der har, og så, så kom den idé. Super. Det er en fantastisk historie. Jeg er nysgerrig på, hvorfor din portal hedder lige Munonne? Hvor ligger der i den? Jamen, Munonne, altså det har faktisk sådan flere aspekter, fordi Munonne er sammensat af munk og nonne. Og det er det dels fordi, at min første rejse gik jo til Assisi. Der var jo Frans Assisi, som jo var munk. Og så var der hans kvindelige modstykke, Clara.
Og det er faktisk ligesom de to, mit navn repræsenterer, altså munken og nonnen. Så det ligesom har både det maskuline og det feminine i mit logo, eller i mit navn. Og så har i logoet har jeg jo så også et yin-yang-tegn, der også symboliserer det maskuline og det feminine. Og så hedder jeg jo Munk selv til efternavn. Så på den måde fik jeg også mig selv sådan lidt ind i det, og så ved jeg, at jeg i en tidligere inkarnation har været nonne. Så på den måde fik det sådan for mig en ekstra dimension. Så kom det hele til at hænge sammen. Ja. Ja, det er jo fantastisk. Ja. Hvad er din drøm, når du tænker fremad med Munonne? Jamen, altså Munonne kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig, at... altså jeg har faktisk planer om, at det nu skal faktisk udvides til nogle flere lande, sådan så man har nogle muligheder for, for eksempel så kunne en arrangør herhjemme, som har kurser herhjemme, holde kurser herhjemme, men for nogen i Tyskland eller for nogen i England, jamen så ville det være en rejse og så tage til Danmark. Så på den måde ligesom at få samlet, så Munonne også bliver et rigtigt rejsebureau. Så der er jeg sådan ligesom på udkig efter en partner, der simpelthen kan gøre det til et rigtigt rejsebureau. Så vi kan hjælpe de arrangører, jeg har, med få så stor succes som muligt. Så, fordi har de succes, så har jeg jo også succes. Det er en win-win. Ja. Ja. Det er jo fantastisk. Det var en rigtig, rigtig berigende forklaring om Munonne. Ja, altså det er jo faktisk også min drøm med Munonne er jo egentlig at få andre ud og finde sig selv. Altså ligesom jeg gjorde, fordi det var en kæmpe gave og faktisk at vågne op. Altså selvom jeg havde en spirituel far og så videre og så videre, altså så gik jeg jo ind i en klokke og havde gang i nogle ting. Jeg havde slet ikke set alle de der. Jeg havde en masse alarmklokker herude, men jeg hverken så eller hørte dem. Men den rejse fik mig virkelig til at vågne op. Og det er simpelthen også mit ønske for andre, at de kan komme ud og få nogle spændende oplevelser. Det var da en rigtig god intention. Ja. Jeg vil ønske dig rigtig meget held og lykke med det. Jamen, mange tak skal du have. Vil du gøre dig mere synlig som behandler, eller har du et produkt, som verden skal kende til? Så har du nu muligheden for at markedsføre dig på Danmarks førende spirituelle online tv-station inden for sundhed og naturlige behandlingsmetoder. Derfor tilbyder Gaia TV dig nu muligheden for at købe et intro-abonnement for nye kunder til 995, hvor du får en 12 måneder markedsføringsperiode via Gaia TV's hjemmeside. Du kan se meget mere på gaiatv.dk.